i kommunen, og den ene af dem er ført også lukningstruet, hvor man også har forsøgt med nogle forskellige private initiativer. Men der er jo ikke noget vigtigere overhovedet, men det kan jeg roligt sige, med den erfaring jeg selv har som forældre, end at børnene har en god børnehave. Altså, den erfaring jeg selv har fra mine egne børn, det er, at hvis de har det godt, hvis de får lov til at komme ud, hvis de har nogle gode pædagoger, hvis de har nogle gode rammer, så har man nogle glade børn. Så kan man næsten ikke spolere på som forældre. Så derfor betyder det rigtig meget, at man har en god børnehave. Nu har jeg hørt en del om Lille Vestervang her, om pædagogikken, om tilfredsheden både blandt forældre og pædagoger. Nu snakkede jeg lige med en ansat her, som fortalte, at det var vedkommendes bedste institution nogensinde, han havde arbejdet på. Det siger jo ikke så lidt, så det er jo imponerende. Og den måde, som I vil lave fordybelse på med at tage på koloni, på kanotur, bruge naturen her i det her skønne område, færrest muligt sådan lukkedage, så synes jeg, det lyder som det helt ideelle sted at være forældre og have sine børn her. Og derfor synes jeg, det er en rigtig god dag at etablere jer som en privat børnehave. Jeg glæder mig til at følge det. Det er en rigtig god idé. Det gør forældrene glade, det gør børnene glade, som allerede farer rundt her. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre mere om det i de kommende år. Fordi jeg er sikker på, det kan man allerede mærke, at det er en børnehave med en god stemning, med et stort forældreengagement og god opbakning for de mennesker, som er her omkring. Og børnene virker jo glade, når de hopper i vandpytter, som børn skal gøre. Og jeg ved som forældre, så siger man, nu går den vandpyt, og så hopper de i vandpytten alligevel. Det skal man gøre. Så jeg vil sige tillykke til ikke mindst de hoppende børn, til forældrene, til alle dem, som har hjulpet, sponsorer og hjælpere og hvad det ellers er, med at I får en fantastisk børnehave her. Også til kommunen, som I får en rigtig god børnehave til supplement af de andre ting, man tilbyder den her gode kommune. Nu vil jeg gå hen og lege, at jeg er dronning Margrethe den anden. Og ved I, hvem det er, børn? Hvem er dronningen? Det er ikke mig, men nu vil jeg lege til en rød stol over, hvis der er en saks. Det er der. Kom.